Jeg tester. Okay. Hej, 5. V. I den kommende uge, der skal vi arbejde med noget, der hedder haiku-digte. I skal have viden om de 4 regler for haiku-digte. Og I skal vide, hvordan man skriver et haiku-digt. Og I skal bruge forskellige virkemidler til at skabe en speciel stemning på video. Det er nemlig jeres produkt til slut. Hvad er et haiku-digt? Et haiku-digt er en japansk digtform, som kommer fra Kina i det 9. århundrede, og det er engang i 800-tallet. Det er meget gammel digtform. Haiku-digte er opstillet efter 4 skarpe regler. Det er nogle, I skal huske. I skal altså skrive om naturen. Der skal skrives i nutid. Der er 17 stavelser. Og I skal skrive om en situation. Og alle de her 4 regler, dem forklarer vi i de kommende slides. Når man skriver haiku-digte, skal man følge de 4 regler, samtidig med, at man prøver at frembringe en stemning. Regel 1. I skal skrive om naturen. Naturen, dyrene og planterne er en vigtig del af japansk kultur, og derfor er de også en vigtig del af haiku-digte. Det er ikke alle 3 verslinjer, som behøver at handle om naturen, men et af dem skal. Der er et eksempel her. Regnen kigger gråt, og der er 5 stavelser. Regel 2. I skal skrive i nutid. Et haiku-digt skal altid skrives i nutid. Det må altså ikke handle om noget, der er sket i fortiden, altså i går eller sidste år. Der er et eksempel på nutid. Jeg går mig en tur, det er noget, jeg gør lige nu. Og et eksempel på datid. Jeg gik mig en tur, altså noget, jeg har gjort. Og det er ikke den, vi skal bruge. Vi skal altså skrive nutid. Ja, så er der den 3. regel, og det er, at haiku-digt skal indeholde 17 stavelser, hvor den første linje, 17 stavelser fordelt på 3 verselinjer. Den første linje skal indeholde 5 stavelser, den anden linje skal indeholde 7 stavelser, og den tredje linje skal indeholde 5 stavelser. Måden, hvorpå I kan finde stavelser, er selvfølgelig ved at enten at klappe stavelserne med hænderne, eller I kan prikke vokaler. Og vi har her givet et eksempel på, hvordan I kan finde stavelserne i et ord ved at prikke vokalerne. For eksempel ordet sommeraften har 4 stavelser, fordi den har 4 forskellige vokaler. Den 4. regel er, at I skal skrive om en situation. Det vil sige, at I skal skrive en konkret situation, som I oplever lige nu og her. Haiku-digte handler om, at man skriver både om noget, der foregår i naturen, men det skal være noget, som man oplever i naturen i nu, altså lige nu og her. Det må derfor ikke være noget generelt, som involverer mange mennesker, eller som er noget generelt noget for alle mennesker. Det kunne for eksempel være, at man tænkte på nogen, man blev forelsket i, eller sådan noget. Så har vi et lille eksempel på et haiku-digt. Og haiku-digt er ofte beskrevet ud fra det, man ser i naturen. Og det her, det er så et haiku-digt, der er beskrevet ud fra det her billede her, som er et naturbillede. Og det lyder sådan her. Rimfrost på ruden. Istapper drypper fra tag. Fodspor i sne. Som I kan se her, så er det følger den de forskellige regler inden for haiku-digte. Blandt andet det, at det skal være noget med naturen, og det skal være en konkret situation. For eksempel det, at man ser fodspor i sne, det er noget, man ser sådan lige foran sig. Det er også skrevet i nutid, og så selvfølgelig har det 17 stavelser fordelt på første linje med 5 stavelser. Altså rimfrost på ruden, og så istapper drypper fra tag med 7 stavelser, og fodspor i sne med 5 stavelser. Jeres opgave til næste gang, inden I møder til undervisning, er, at I skal ud omkring der, hvor I bor, og finde et sted i naturen,
Det kunne for eksempel være en nærliggende park eller et lille å eller vandløb. Eller det kunne også bare være i jeres have, hvor I kigger på det, I nu synes er spændende. En lille fugl. Ja, et eller andet, I finder. Og så skal I tage jeres telefon og optage en lille video af det på cirka 1 minut. Det behøver ikke være noget, hvor I snakker ind over det, eller det skal ikke være noget, hvor I snakker ind over. Det skal bare være noget, hvor I ligesom optager det I ser, det I oplever. Og så vil vi arbejde med det næste gang. God fornøjelse.